se solskinssyn fra Bornholm. Jeg gik en tur sammen med Leo, for han er en god kammerat. Og vi gik op i klipperne, hvor vi var tæt på ved forne, også køerne og ved gederne. Det er smart, de kan rende rundt, altså frit rundt. Det er jo fedt. Og det var hyggeligt på Bornholm. Det var hyggeligt, hvor vi skulle sejle derover. På loppemarked, hvor jeg fik kigge på en masse ting. Det var kun godt. Og Bornholm og Færgen sejle 78 i timen. Det var rimelig stærkt. Men der er hyggeligt på Bornholm. Jeg så også en svævebane, og folk der lander på vandet. Og jeg så også udsigt ud over Bornholm. Det var fedt det hele, og jeg synes det var godt. Og ja, det var fantastisk. Og så hyggede jeg mig i min mormors have, og solen skinnede. Det var fantastisk. Og jeg hed hydevand op ad brønden, for det var fantastisk. For det skulle I prøve at komme på Solskinssøen på Bornholm, for det er så fantastisk. Så kom til Solskinssøen på Bornholm, så det er fantastisk.